Ja, vi er så tilbage her til den kamp, vi har til gode hængeparti. Det er i det blå hjørne Roberto Martins fra Brasilien, der i cruiservægt skal op mod Anders Hugger, Odense-bokseren. Med 10 professionelle kampe, 10 sejre, 5 af dem på knockout har Anders Hugger. Og det er altså aftens sidste kamp, men det kan også godt blive en dramatisk kamp. Brasilianeren er absolut en danske hårdslående herre, der har vundet 16 kampe, 12 af dem på knockout, men mens i historien hører også, at han har tabt 14 og har tabt 9 på knockout. Så det kan blive lidt af en slokkerfest, som om vi ikke har lige haft drama nok. Anders Hugger Nielsen, som han hedder oprindelig, Jimmy Bredahl her, går foran den gamle verdensmester, som i dag at brasilianeren er 38, 11 år ældre end danskeren. Hugger er lidt tungere, og Hugger er 91 høj, 12 cm højere end sin brasilianske modstander. Og dermed har han også længere rækkevidde. Ja, det er nu ikke så meget, når jeg sidder og kigger på de to. Jeg har ikke lige tallene på rækkevidde, men jeg kan se, at den langt kortere brasilianeren har altså nogle mega lange arme. Ja. Årsagen til, at man ikke går i gang, det er, at stævnelægen er inde hos tyskeren i omklædningsrummet hos Sardisson for at tilse ham. Der var på et tidspunkt 2 læger op, og det ville være rart, hvis vi på en eller anden måde kunne få en melding. Vi har jo også vores reporter Jesper Simo i hallen, men forhåbentlig er der tale om gemen udmattelse, selvom det så meget, meget grimt ud. Tyskeren Sardisson, han lå lige her. Ja, lige ude for vores min kommentatorplads her, og der var ikke tvivl om, at han var besvimet i hvert fald i nogle minutter. Men forhåbentlig har det handlet om ganske almindelig dehydrering og udmattelse, og ikke nogen hovedskader, vil vi gerne bede at tikke om. Og jeg får så en melding fra vores producer, at i øjeblikket har Jesper Simo, vores reporter, været inde for at høre, hvordan situationen er. Der er stadig en læge inde hos tyskeren, og det er årsagen til, at den her kamp ikke kan gå i gang, fordi vi skal have en stævnelæge ved ringside også, af sikkerhedsmæssige årsager. Men det, som vi er blevet lovet, det er, at når lægen har et klart overblik over, hvad der er galt med tyskeren Dimitri Sardisson, så får vi en melding om det. Men jeg kan ikke lade være med endnu en gang at understrege, at nogle gange, når folk de hævder, at nogle kampe er en løsning, så er der kun at sige, at man må hellere stoppe en minut eller to for tidligt for sent. Så skulle vi være klar til kampen i cruiservægt mellem Anders Hugger og Roberto Martins. Kampleder Søren Saugman. Første opgang, round 1. Og netop denne brasilianer, Roberto Martins, som vi ser her mod Anders Hugger, han har faktisk været op imod Dimitri Sardisson. Har mødt Sardisson i maj 2005. Og der blev brasilianeren Martins her knockoutet i anden omgang af Sardisson, som netop har været oppe mod Mikkel Kessler. Han har jo også tabt til en anden ret skrab tysker, nemlig til Jürgen Bremer tilbage i 2002. Men har også mange meriterende sejre. Den 38-årige brasilianer, der ruller lidt rundt i ringen her og gøjler. Thank you.
cruiservægt, netop den her klasse, hvor vi for bare få måneder siden havde en europamester i Jordan Jensen, der på imponerende vis vandt i hovedbane i Rom, for så senere tabte titlen i første omgang i Frankrig, og så ulykkeligvis, uheldigvis og nærmest tragisk, nu har fået konstateret en hjerneskade. Han måske har bokset med en hjerneskade de to i en kamp. Skyggeside af professionel boksen, men uanset hvor meget tilhænger man er af sporten, og jeg er til af sporten, så er det naturligvis en højrisikosport. Sådan som han bare ruller rundt og gøjler og se hende om. Ja, indtil videre lidt af anti-klimaks ovenpå. Det fantastiske festfyrkeri af kampen mellem Kister og Sardisson. Og skal vi så understrege, at det ikke er den eneste store kamp, der bliver bokset i nat. Når klokken er tre, så går det løs i Hollywood i Florida med et brag af en kamp mellem den tyske verdensmester i mellemvægt, Arthur Abraham, og Edison Miranda, manden som Kister og Mons Palle ikke rigtig havde lyst til, at Kister skulle møde. Rent faktisk, så har Miranda hånet Kister, siden Miranda bliver jo kaldt katten, og så har sagt, Miranda, Kister er bare en kilden. Sådan er der så meget. Ja, og så får jeg lige en melding fra vores rapporter Jesper Simo. Stævnelæge Peter Jørgensen har nu undersøgt Sardisson, manden der var på Kessler. Hans besvimelser og hans ildbefindende var et udtryk for total udmattelse, men han er nu blevet kørt på hospitalet til nærmere undersøgelse. Men ifølge stævnelægen er der tilsyneladende ikke noget alvorligt galt. Det eneste, der er galt, mener stævnelægen, det er, at han er fuldstændig tappet for kræfter. Det, som også blev understreget, og som jeg understreget mange gange for, allerede for det 9. omgang. Men for en sikkerheds skyld er han nu blevet sendt på hospitalet til nærmere undersøgelse. Første omgang ikke var indstillet på at bokse ret meget, men mere rullet rundt med overkroppen. Det er altså en svær opgave for Hooker, der skulle være i ringen ved titiden, hvor han varmede op til at have programmet til, og så fordi programmet skred, så kommer han så i ringen i stedet klokken 12:30 om natten. Ikke optimalt. Det er klart, at så må det være, når man har en VM-kamp, der skal
de hugger sammen i stedet for at lade sig sejle om kub. Han er ved at være flugtmoden for Anders Hugger. Thank you.
så fik vi en vinder af denne aftens uigenkaldelige sidste kamp. Og det blev på TK 2 minutter inden i tredje omgang i det røde hjørne, Anders Hugger. Og med denne sejr til Anders Hugger, det der skal jeg til at runde af. Og kære publikum, jeg kan konstatere, at Mikkel Kessler igen er VBA-verdensmester efter en imponerende indsats og en lockout-sejr 1 minut før 12. og sidste omgang går forbi mod en fuldstændig udmattet Dimitri Sadichon. Sadichon, der i øjeblikket er blevet kørt på hospitalet, men ifølge stævnelægen er han primært udmattet. Til gengæld mistede Anita Christensen.